De rider fandme ud derovre. Gør de. Det gør de. Yes. Eller hvad? Nej, det gør jeg ikke. De kommer nemlig rundt her. Haha. Så rider man 2 og 2, så rider de 2 og 2 ved siden af hinanden. Jeg tror, de finder sammen med en eller anden marker eller et eller andet, de skal ride sammen med. Det gør de ikke. Gør det ikke? Nej. Det ligner, at de rider som 2. Det er helt tilfældigt. Og jeg glæder mig til at se min hest. Jeg er træt. Det først kommer røven, og så kommer de der mange her. Så inden dør der, så er der lige en hund, der fødder. Ja, det er en gravhund. Ligesom kong Frederik har. Eller prinsessen. Hvad er det for en gravhund? Det er rævehaven. Det er den, der fører an. Skal ud derovre. Ja, så er det afsted. Hvad er det derovre? Nej, det er her. Han har lige sagt det. Vi skal igennem her ved det store træ. Nu skal de bare begynde at sætte fart, tror jeg. Nej. Til at starte jagten. Der kom en hest. Se. Den hest, den er ikke særlig vant til de der heste. Det er også sådan en, der kan forstyrre hesten. Ja, jeg synes, at den bliver taget med. Så skulle det være fedt, at lige tage den med herhen. Hvor mange skal vi tippe, der er heste? Hvor mange? Nu kommer de. Så rider de. Jeg blev alfahund fanget. Den alfahund, den blev godt nok fanget. Ej, alfahund. Prøv at se, far. Prøv at se hunden. Mhm. Så kom de forbi her. Der var min hest. Så er der lige kø. Hvor mange vil I tippe, der er? Jeg vil sige Jeg vil skyde. 70. Jeg vil skyde på lige. En 70 stykker, vil jeg sige. Ja. Og så ser vi... Der er flere. Jeg tænker på 100. Ja, Det er mere end 70. så de 10 heste op. Jeg har allerede talt Ja, til. det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Jeg siger, der er 100. Så siger der 100. Jeg er lige der omkring. Så siger jeg 90. Så kommer de næste med, så er der noget, der står stille dernede. Det er ponyerne. De rider først efterfølgende. Ja. Men min hest er Andreas, skal vi begynde at gå derned af nu? Vil I ikke se ponyerne komme forbi os? Kommer de de også? Ja. Jeg